Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Det er jo vores første video nu. Ja, vi har en fælles kanal. Det har vi tænkt i rigtig lang tid. Ja. Frederik, skal du ikke lige fortælle, hvad din kanal hedder? Jo, min hedder jo Frederik-15. I kender mig nok der. Og min hedder Hjalte og Sej. Ja. Det er jeg altså. Er jeg ikke? Jo. Men vi vil håbe, at I vil nyde de videoer, der kommer ud her. Det håber jeg også. Husk at like og subscribe. Ja. Fordi vi vil prøve at se, om vi kan nå 110 eller 100 subscribers, inden året er slut. Lige præcis. Så smadrer den subscribe-knap. Og så vælger vi en kommentar fra jer, hvor vi skal gøre det, I siger. Ja. Vær sød ikke at vælge noget dårligt. Nej. Ikke til mig. Vel? Og heller ikke mig. Nej. Men vi kan lige fortælle, hvad videoerne går ud på. Vi skal have lavet noget, der hedder... Vi skal lave rigtig gode gaming-videoer jo også. Ja. Og så skal vi jo også lave noget, der hedder Frederik og Hjaltes køkken. Ja. Det bliver virkelig sjovt. Det gør det. Og så skal vi også lave sådan en Q&A og en Q&A, hvor vi gør det, at vi tager jeres kommentarer, så siger I noget, vi skal gøre. Ja. Så hvis den her får 500 kommentarer, så laver vi en Q&A, hvor vi så I kan stille en masse spørgsmål til os. Ja. Nå. Men det er det, vi har at sige indtil videre nu. Og jeg er virkelig spændt på at lave alle de her videoer. Det er jeg også. Ja, og selvfølgelig komme tæt på jer. Ja. Så vi vil lige nu sige, vi ses i næste, altså vi vil sige tusind tak, fordi I ser med i vores, hvis I har nogle flere videoer i det, og så skriv det ned i kommentarerne også, så vil vi gerne tage det, og hvor lange videoer vi skal lave. Så vi siger tusind tak herfra, så og husk at like og subscribe. Vi ses! Vent! Andet end I liker og subscriber, så smadrer subscribe-knappen og smadrer like-knappen. Ja, og subscribe også til os begge tos private kanal. Ja. Vi ses! Vi ses. Hej hej.